I denne video vil du lære, hvordan du laver din egen kortfilm på din iPhone og redigerer dine videoklip på en simpel måde. Programmet vi skal bruge er iMovie, som findes på alle nye versioner af iPhone fra 4S og op efter. I denne video bruges en iPhone 6. Du skal starte med at finde din iMovie-applikation på telefonen, som er formet som en lille stjerne på telefonen. Inden på applikationen findes tre muligheder i topbaren: video, projekter og biograf. Her skal du vælge projekter. For at starte et nyt projekt skal du trykke på plus, som er nederst i mit højre hjørne. Nu skal vi til at lave den første film. For at starte et nyt projekt skal du trykke på plus, som er nederst i mit højre hjørne. Vælg film ved at klikke på den. Her har du flere valgmuligheder for layoutet i filmen. Lad os holde os til enkel. Og tryk derefter opret øverst i højre hjørne. Nu skal vi til at lave vores første film. Du skal nu vælge det eller de klip fra dit fotogalleri, som du har filmet. Dette gøres ved at klikke på ikonet, som ligner en videorulle, hvorefter hele din filmrulle fremvises. Du skal nu vælge det videoklip, du vil have som dit første. Dette gøres ved at klikke på klippet og trykke på hen pilen, som peger nedad. Vi anbefaler, at du henter alle de nødvendige klip ned på videostrimmen med det samme. Når du har hentet de klip, du skal bruge, er næste trin at redigere i de enkelte klip. Vælg det klip, du vil redigere i ved at klikke på det. Og nederst vises der nu de redigeringsværktøjer, du kan arbejde med. Første ikon er beskæring af det enkelte klip. Hvis vi i denne omgang vælger at beskære fra starten af videoen, skal vi sørge for, at klippet ligger på højre side af den lodrette linje. Træk den lodrette linje fra venstre til højre til det punkt, du ønsker, klippet skal beskæres til. Du kan ændre lydstyrken i klippet ved at trykke på højtaleren og justere lyden. Du kan trykke på play for at høre klippet. Vi skal nu vælge et tekst til klippet, f.eks. til starten af videoen. Her kan vi vælge standardteksten. Ved at klikke på feltet oppe på displayet, kan man ændre det til den tekst, man ønsker. Hvis du har mere end et klip, er der angivet to modsatrettede pile. Det er til, hvis man vil have en overgang mellem de enkelte klip, kan man vælge dette. Du kan gemme filen ved at trykke på tilbage-knappen øverst i min venstre hjørne. På iPhone 5S står der OK. Du ser nu denne side, hvor du kan navngive din film ved at klikke på min film og ændre titlen på den. Du har nu lavet din første film, som du kan dele på YouTube-kanalen for radiologisk afdeling. Ved at trykke på upload-knappen midt på siden, altså firkanten med en pil opad, kan du vælge YouTube. På denne side kan du angive titlen og beskrivelse af din film. Du skal sørge for at gøre videoen offentligt tilgængelig. Tryk del oppe i øverste højre hjørne.